Ja. Jamen, jeg skal snakke om improvisation, kreativitet nu, fordi min helt store passion, det er musik. Og nærmest betegnet, så er det jazzmusik, og improvisation, det er jo faktisk en iboende del af jazzmusik. Det kommer, man kommer ikke uden om improvisation, når man snakker jazz. Og det, jeg synes, der er rigtig, rigtig fedt ved den her musikform, det er simpelthen improvisation. Som I kan se, så hedder jeg Thomas Albert Jacobsen. Jeg er musiker, og jeg er komponist, og jeg er jazzentreprenør. Jeg laver mange forskellige projekter. Og nogle af jer vil også kende mig som musikskoleleder her i kommunen. Og det vil jeg ikke snakke så meget om i dag. Det er sådan set lidt kedeligt. Men jeg har spillet jazzmusik i rigtig, rigtig mange år. Det synes jeg selvfølgelig, at det er super interessant. Og man kan nemlig blive ved med at gøre det. Man kan blive ved med at udvikle sig inden for det her. Så, men hvad er det her improvisation? Nogle gange, når jeg snakker med nogle folk, så siger de, jamen, sådan de der lidt langhårede jazzmusikere, I sidder jo bare og finder på deroppe. Og det lyder jo lidt mærkeligt op og ned af bordene og trommerne, og hvad er det for noget mærkeligt noget af det sammen? Men der er faktisk en ret stor struktur inden for det her improvisation. Noget af det vigtigste er, at det er en kreativ proces. Det er sådan, at vi finder jo på ting, men vi finder jo selvfølgelig på ting i en kontekst. Og det er selvfølgelig de folk, vi spiller sammen med hele tiden. Det, der er rigtig fedt ved jazzen og ved improvisation, det er, at det er nyt. Det fremstår, nummerne fremstår nye, hver gang vi spiller. Jeg kan spille et nummer herinde i aften, så kan jeg spille det i morgen, og det vil være forskelligt fra gang til gang. Et andet meget, meget vigtigt parameter, det er, at improvisationer og jazzmusik, det forløber i tid. Det er sådan, vi har ikke tid til at holde møde om det, der sker. Vi har heller ikke tid til at indkalde en fokusgruppe. Vi er faktisk nødt til at respondere på de ting, der sker i musikken lige nu her. Når nummeret er slut, så har vi skabt en helhed. Vi har ingen mulighed for at gå tilbage. Og nu siger jeg vi, fordi det næste, det er selvfølgelig, at det er en kollektiv ting, det her improvisation. Jeg kan godt sætte mig op og spille en solo her, men det er jo langt sjovere at have nogen at spille sammen med. Det ved jeg også godt, det er langt sjovere at have en samtale med en anden person. Det er ikke så sjovt at snakke med spejlet. Det kan det selvfølgelig måske godt være gang med. Men det er det her kollektiv, der er i højsædet. Og i den grad, kan man sige, når det er musik, altså det er en form for non-verbal kommunikation. Vi kommunikerer med hinanden igennem musik, igennem vores instrumenter. Vi stopper ikke op og siger lige, ah man, jeg vil godt lige have et lappet der. Det kan være, man gør, når man øver, men det kommer ikke, når man spiller. Så vi kommunikerer hele tiden i tid. Og det giver selvfølgelig et meget, meget stort ansvar, og et meget, meget stort frihedsansvar. Jeg har meget stor frihed, når jeg spiller sammen med nogen til, hvad jeg vil gøre. Jeg spiller måske inden for en snæver ramme. Det kan være, at vi har et nummer, der giver en retning. Det kan være, at vi har en tegning. Det kan være, at vi har nogle farver. Jeg har også spillet over installationer. Det kan være, at vi har en eller anden fællesnæver, som vi spiller over. Men derudover så er det hele frit inden for den ramme her. Og det vi selvfølgelig prøver at skabe som musikere, det er sum, det er 2 plus 2 er lige med 5, og det er jo ikke matematisk korrekt, men tanken bag det er jo selvfølgelig, at vi prøver at skabe noget, der er lidt større end det vi er hver især. Og nu venter jeg så lige på det næste slide, at det kommer. Fordi der kommer pointen nemlig, eller den første pointe. Vi skaber nemlig kunst i nuet, hvor helheden er større end den enkelte musikers formål. Og det er klart, spiller jeg sammen med nogen, så prøver vi at skabe en helhed, vi prøver at skabe et musikalsk forløb, der er større end det, jeg kan skabe selv. Og det er noget af det, jeg tænder allermest på ved at skabe jazz. Man ved aldrig helt, hvad der kommer ud af det. Nogle gange lyder det forfærdeligt, nogle gange lyder det helt fantastisk. Forhåbentlig det sidste. Ingenting kommer ud af det blå. Som jeg sagde, så sidder vi altså ikke bare og finder på hele tiden. Vi har trænet hjemmefra, så at sige. Det man er nødt til, det er en meget lang proces at komme igennem her, og man kan lave det her hele livet faktisk. Og det er faktisk en anden ting, jeg synes, der er rigtig fedt med musik, det er, at man står op hver morgen, og så kan man lære noget nyt. Når jeg spiller sammen med nogle andre mennesker, så indtræder jeg også i et læringsrum, og det er også et læringsrum, der foregår i tid. Jeg lærer hele tiden noget nyt om dem, jeg lærer hele tiden noget nyt om musikken. Jeg repeterer sådan set ikke noget musik hele tiden, jeg prøver hele tiden at skabe noget nyt og prøve at udfordre hele den her musikalske ramme. Men inden jeg kan nå så langt, så skal jeg selvfølgelig have nogle færdigheder. Nu er jeg trommeslager, så jeg har selvfølgelig øvet en hel masse ting og sager. Og jeg skal også have nogle referencer. Jeg har lyttet til utrolig mange plader. Alle mulige former for jazzplader, alle mulige former for elektronisk musik, klassisk musik, alt muligt. Og jo flere ting, man kan lytte til, jo større bliver ens bagage, ligesom i rygsækken. Og det er jo rigtig fedt at møde andre musikere, som også har en meget stor bagage. Fordi det er noget andet, som når vi så mødes og spiller, det er, at det kræver selvfølgelig en stor lydhørhed, at vi skal være lydhøre over for hinanden. Vi skal simpelthen have evnen til at lytte til hinanden, og lytte, hvad de andre byder ind med. Og hvad var nu det for en mærkelig reference, han kom med der? Nå, han har nok tjekket et eller andet ud fra de varme lande og sådan noget. Og det skal man selvfølgelig også have en respekt for. Man er nødt til at have respekt for folk hele tiden, når man spiller jazzmusik. Og det betyder faktisk også, at alle musikere har den her respekt for hinanden, så der er ret vide rammer for, hvad man kan tillade sig at gøre.
og hvad man kan komme med idéer hele tiden. Det er en anden ting, som jeg synes er super fedt. Det er meget demokratisk. Og når vi kommunikerer nonverbalt, som jeg sagde før, jamen, altså når vi spiller sammen hele tiden, det kræver også en vilje til, at man skal respondere på ting. Hvis pianisten spiller et eller andet fedt, så kan jeg vælge at spille hen og sige, nej, det har ikke noget med mig at gøre, eller jeg kan vælge at spille med på det. Det er sådan de to ting, man kan gøre. Nogle gange så går det også mindre godt, selvfølgelig. Vi prøver at strække grænserne og begå nogle fejl i gang imellem. Og det skal man også have en vilje til at gøre. Der er faktisk rigtig meget jazzmusik, der er simpelthen opstået ved at lave fejl. I det hele taget så er der rigtig mange ting i verden, der er opstået ved at lave fejl. Og det er selvfølgelig ret tankevækkende, synes jeg, et eller andet sted. Man skal selvfølgelig også have en vilje til at være nysgerrig, når man giver sig kast med den her musik. Hvad er det for noget spændende noget? Jeg kom til at høre noget P2 her i søndags, og der var en islandsk komponist. Jeg tænkte, det lyder sgu spændende det her. Så jeg sad og lyttede ham til en hel uge og puttede alle de der ting i rygsækken, fordi det er noget, jeg også kan bruge inden for jazzen. Nemlig ved at stjæle med arme og ben fra andre musikalske genrer. Så improvisation, det er faktisk en naturlig del af det at være jazzmusiker, men alle kan lære det, og det er egentlig bare en opfordring til måske gå ud og bruge nogle af de her ting. Ture at gøre noget, ture at respondere på noget, gør noget uventet, gør et eller andet. Kommer der rigtig, rigtig mange sjove ting med. Så det er sådan set det eneste. Jeg har samlet en lille litteraturliste her, det kan være, den kommer nok på det der, hvad hedder det, på den video der. Men det er et par bøger, som både omhandler kreativitet og samarbejde og læring og, hvad hedder det, og så jazz, improvisation og interaktion. Så tak for det.